Yes. PC med strømforsyning. Så har vi en skruemaskine, en fine cutter, boremaskine, oplader, 1, 2, 3, 4 store batterier, en lille batteri, en støvsuger, hvor der er en ekstra batteri i, som ikke er noteret. Så går vi videre til trafiktesteren. Vi har en lille router, hvor SIM-kortet sidder i. Så har vi en LAN-tester. Så går vi videre. Stor dymut. Yes. LTE-router. Uden SIM-kort. Der skifter vi over fra den lille. Så går vi over til powermeteren. Og en lyskilde. Lyspind. Et stykke. Og så har vi en splitter. Hvor splitteren er her. Oplader og kliver i bunden. Yes. Så har vi en OTDR. Yes. Med 3 spoler, strømforsyning og OTDR. Yes. Så går vi videre. GPS står ikke noteret nogen steder. Computeren. LAN-testeren. Afkort med alle mulige fiberværktøj. Almindeligt værktøj. Håndsav. Diverse. Bord. Hvor vi lige smider boremaskiner ned i. Så de også er på deres pladser. Så er det fine cutteren.